Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag vil jeg lave en opdateret version af, sådan lægger du musik fra din computer til din iPhone og din iPad. Grunden til det er, at det er fordi, der er kommet en ny version af iTunes, og den er lidt anderledes end den tidligere video, jeg lavede. Så jeg tænkte, jeg vil lige lave en ny, så I ikke bliver forvirret over, at den ser anderledes ud. Først så skal I have tilsluttet jeres telefon eller jeres iPad til computeren via jeres USB-stik. Når I har de to ting tilsluttet, så går I ind i iTunes. Og så heroppe i venstre hjørne, oppe i toppen, der kan I se, der er en telefon eller en iPad. Den klikker I på, og så kan I se her, at de har lavet det anderledes med, at nu ligger alle de ting, I skal gå ind i herovre i venstre side, før der lå de heroppe i toppen. Og nu har de delt dem op i indstillinger og på min enhed. I skal ned i den på min enhed under musik. Og så kan I se, enten er den tom her, eller at I måske også har noget musik på i forvejen, I har købt i iTunes Store. Men nu vil vi gerne have lagt noget af vores eget musik ind. Så det vi gør, det er, at vi går ind i vores musik på vores computer, og så finder vi det, vi gerne vil have over i iTunes. Så her der tager vi bare lige noget, altså hvor jeg lige kan vise jer det. I markerer det, og så flytter I det over, og for at markere der venstre klikker I på den sang, og slipper den først, når den kommer over i iTunes, sådan der. Og så vil vi tage nogle flere her. Sådan der. Tager bare nogle stykker, så I kan se. Og hvis I har problemer med nogle af de ting, videoer jeg laver, noget som ikke virker eller noget, så må I meget gerne spørge mig og holde øje med min YouTube-kanal, for jeg skal nok kommentere det, når jeg kan se, at der er nogen, der skriver. Fordi der var på min forrige video en pige, der skrev, at det ikke virkede, så jeg vil meget gerne måske høre fra dig, om du har fået det til at virke, eller om det stadigvæk ikke virker, fordi så vil jeg gerne prøve at hjælpe dig, hvis du er interesseret. Så du må meget gerne kontakte mig, fordi jeg vil nemlig gerne gøre alt, hvad jeg kan for at hjælpe. Nå. Nu har vi så lagt musikken over på iTunes, så vi kan godt lukke iTunes ned nu. Og I tager bare jeres telefon fra computeren, eller jeres iPad fra computeren. Og så kan jeg lige vise, at det er kommet herind på, og min musik ligger på nummer 2 side her, og der går vi lige ind og tjekker, at det er kommet ind. Her er nogle sanger, og det kan jeg se, de er. Så kan vi lige spille ind for at være sikker. Det virker fint. Så det er sådan, man gør. Jeg håber, I kunne lide min video, og vil give det et like, eller abonnere på min kanal. Kan I nu have det rigtig godt alle sammen, og jeg håber, vi ses meget snart. Så hej hej!